Hej YouTube, og nu vil jeg vise jer, hvordan man laver en skraldespand. Du starter med at tage, hvor er den? Er den med? Og ja, jeg har en mat. Og den skal vi bruge. Den kan jeg lære jer senere. Først kan jeg tage en kaktus. Og så tror jeg også, vi tager lidt sten. Så laver jeg først et hul. Sådan her. Det skal vi selvfølgelig ikke falde i. Og der lægger jeg en kaktus. Sådan der. Og så laver vi sådan rundt om her. Så kan jeg bare pynte så meget I vil. Så laver jeg bare sådan en her. Og jeg kan se, jeg har fået julekugler. Det er Christmas mat. Ja, den er dejlig at have. Nå, hvor kom vi? Ja, det var det der. Ja, hvor fanden er den henne? Og nej, jeg kan ikke klippe videoen. Så er vi om nu her. Og så, hvis vi lige smider her, så er den væk. Og så er den væk. Og sådan der. Så det. Hej YouTube!